velkommen til Paddleskærm. Richard og jeg, vi skal se, om vi kan revancere vores dårlige turnering i sidste weekend. Vi har desværre så fået en rigtig hård lodtrækning. Vi møder klubkammeraterne Sofus, Enum og Alex Loughlin. Så rigtig, rigtig hård lodtrækning. Vi må se, om vi ikke kan få spillet os lidt bedre ind i kampen, end vi gjorde sidste weekend. Så det vil vi forsøge her om halvanden times tid. Men lige nu er der andre rigtig fede kampe i gang også. Blandt andet spiller Mark Amin her i baggrunden, og generelt rigtig højt niveau her i tusind, så det er super fedt. I'm looking forward for to be back with Mr. Sever, that he come back after 3 months. Ricky Baker. Después del party nos vamos a ver la baby, no es puppy, aunque tenga Gucci, es brown, una rookie, es como cartel, menea bien funky, me dice que tranqui, que después del party nos vamos a ver. Sindssygt første runde mod holdkammeraterne Sofus og Alex. Vi taber først set 6-4. De kom ud som fyr og flamme. Virkelig tændt og god energi. Og det plejer lidt måske ikke at være min makkers måde at spille på, men min måde at spille på med masser af energi. Og det havde vi lidt svært ved at finde i første set, som vi taber 6-4. Så synes jeg, vi får snakket godt i sideskiftene, kommunikeret bedre og får ligesom fundet den her energi. Og det ender som, at vi tager anden set 6-4. Og ved 5-4 også i tredje sæt breaker vi så og nubber kampen. Jeg synes, vi kan være bedre i de afgørende momenter, men generelt spiller vores chancer, tør spille, og det er bare pisse vigtigt på det her niveau, ellers så kommer man ingen vejen. Så vi får taget vores chancer og hævet sejren hjem, og så venter Laudrup og Elholm her om en lille times tid. Slendring. Vincent. Hvordan er det gået? Jamen, vi vinder vores første to kampe i semifinalen. Jeg lige spillet mod Lille og Pablo. Vinder 6-2, 6-4. Spiller godt. Og jeg søger at få virkelig tingene til at fungere. Når vi er der 100%, falder vi lige lidt. Finsen hiver os lidt i ørerne, og så er vi der igen. Og så møder vi jer, Emil og Mark i morgen. Så det bliver fedt. Held og lykke med det. Tak. Majestuen. Ja. Semifinal igen. Fantastisk. Ny marker. Hvad siger du til det? Ja, men det gik jo også godt med Kipster sidst. Jeg vil sige, vi kan måske lægge et lidt højere tryk her med Mads. Ikke for at negligere Kipsters volleys, men
men der er lige et lille smule mere bid i Mads' volleys. Så det lykkedes rigtig godt i dag, sådan rent taktisk også. Så det var en god sejr. Og hvem har I semien i morgen? Vi har Monrad og Fagerfeldt. Day 2 her ved Carlsberg Nordic Paddle Series, DPF 1000, her i Paddelskjern. De har lavet et, hvad der viser sig at være et fantastisk setup. Masser af tilskuere, godt gang i den, og spillerne de leverer. Der kommer nogle overraskelser. Niels og Esben, de er ikke med. Richard og Oscar, de røg i går, så der er nye konger på tronen, og vi glæder os til at se de to semifinaler, der skal spilles nu her senere i dag. Det er Mads Laudrup og Mads Elleholm, en ny, rigtig, rigtig spændende konstellation. Maestroen og Laudrup sammen. De møder Jeppe Fagerfeldt og Martin Monrad. Rigtig, rigtig interessant kombination med Mons, teknikeren og Jeppe med den store power. Den anden semifinal, det er nogen, vi følger hele tiden. Det er Slam Dunk Ockels og Nikolaj Søgaard, som så overbevist noget i går. De møder et par, som vi har savnet lidt på turen. Mark og Emil, de er tilbage. Og Mark og Emil, når de først finder partnerskabet sammen, det så vi tilbage i april, så spiller de rigtig godt. Det bliver to fede semifinaler. Lad os gå ind og følge med derinde i dag og se, hvordan hele det her setup det spiller sig af i dag. Maestro. Skal vi sige noget? Ja, er det finaletid? Det er finaletid. Hvem skal du spille mod? Vi spiller mod Ockels og Søgaard. Hvad tænker du om? Vi spillede jo mod hinanden for, hvad er det, 14 dage siden. Hvor vi spillede en rigtig tæt kamp, så hvor det var marginaler, der afgjorde. Så må det ikke blive en tæt kamp igen. Hvad siger du, Lav? Jo, det bliver det sgu nok. Det sidder lidt, der er fodbold jo. Jeg kan ikke snakke nu. Pena, que esto se volvió una condena, pero eso no me frena.
Andelskassen Paddle Arena her i Skjern var vidne til en meget dramatisk finale her blandt herrene. Nikolaj Søgaard med matchbold ender med at smide matchbolden, og her 25 minutter senere, der betaler han prisen. Desværre må udgå med krampe ved 5-3 i afgørende sæt. Stort tillykke til Mads Laud og Mads Elholm. Et nyt superpar i dansk paddle. Spændende at se, hvordan det spiller sig ud på Power Ranking i næste uge. Tak fordi I så med. Vi er done i Skjern. Jeg vil på alle spillernes vegne sige tak. Tak her til paddle i Skjern. Det har været en kæmpe fornøjelse. Det, der sker inde i Players Lounge, det sker altså ikke mange andre steder. Så fremragende fredag og lørdag. Tak for det.